danse en skikkelse så skøn, at Gud ville have foretrukket hende frem for den hellige jomfru. Jeg måtte se dig igen. Min Føbus, hvor er du? Kom, prøv der. Du siger i stedet for. Det må vi godt. Nej, det er i. Slet. Min Føbus. Du bliver sådan lige... du sletter. Min. Du siger bare, Føbus, hvor er du, ikke? Du råber ud over. Føbus, hvor er du? Ud over her. Du tror, han er her, ikke også? Okay. Så ved ikke, han er. Føbus, hvor er du? Du gider ikke snakke med ham. Han er ulækker. Okay? Gør lige med det sidste. Føbus, hvor er du? Kom. En gang må du lære at elske mig, når jeg har reddet dig. Kom. I morgen er det galgen. Hvad er der blevet af min Føbus? Han er død. Skift! Højt råb! Død! Ja. Gå, dit uhyre. Morder, lad mig dø. Morder! Morder! Tilhør dig. Præst. Aldrig. Okay, og bare giv ham forretningen, ikke? Og så bare fyr den af. Det skal også. Bare giv ham over. Giv ham det. Slå ham. Giv ham overrasker. Overrasker Jakob. Giv ham lammer. Og det er sådan noget, der er super godt, når man spiller sammen. Det er lige pludselig lave noget, som den anden ikke ved. Så kommer der noget, som er helt fantastisk. Så på et eller andet tidspunkt, så giver du ham lammer, eller gør eller giver ham lys. Ikke alt noget. Jo. Okay, lad os lige prøve dialog en sidste gang, hvor der kommer rigtig meget knald på til den sidste. Men det er bare lige så, I får styr på de der, så det er jo rigtig godt, at huske, at man skal fat i ting der. Men du må godt lige holde en lille pause, hvor du siger, jeg er kommet for at frelse dig. Så siger du, kom, og så går du tilbage derinde. Ikke? Og så siger du, er du bange kommer? Ikke? Ja, okay. Godt. Godt, vi kører. Jeg er kommet for at frelse dig. Kom. Er du bange for mig? Hvorfor forfølger de mig? Ja, en dag hørte jeg lyden af en tamburin. Midt på torvet dansede en skikkelse så skøn, at Gud ville have foretrukket hende frem for den hellige jomfru. Jeg måtte se dig igen. Føbus, hvor er du? Kom. En gang vil du lære at elske mig, når jeg har reddet dig. Kom. I morgen er det galgen. Hvad er der blevet af min Føbus? Han er død. Død! Kom! Gå, dit uhyre. Morder, lad mig dø. Tilhør dig. Præst. Aldrig. Og prøv lige at sige det sidste af det igen. Aldrig. Prøv lige ikke bliver... du er ret opdaget. Du har lige fundet ud af, at din elskede er blevet slået hjem. Det er ikke præsten. Aldrig. Det er virkelig. Det er ikke andre, der slår hjem. Det er meget så prøv lige bare at læse den sidste op. Kig på den anden, så bare råb nu. Højt nu. Død! Gå, dit uhyre. Morder, lad mig dø. Tilhør dig. Aldrig. Okay, godt. Så bliver du rammerne sur. Så går han ned her. Ikke også? Og så vender han sig ud af. Og så gør han sådan her igen. Bare det der med ligesom dommeren også gør, ikke? Bare kan styre folk op. Og så siger han, fortsæt. Okay? Og så går han ud. Det er sit fortsæt. Fortsæt. Kan jeg hænge hende og... Ja, fortsæt. Ja. Han er en værre karl, ham Frollo. Og når så du går ud, og det lige ved at gå helt galt for Esmeralda, så kommer Quasimodo jo. Heldigvis. Og redder. Vores kære heltinde. Nu prøver vi lige den her scene en gang til, hvor I er oppe på scenen. Alright? I må gerne lade os fast på ligge her. Jeg skal tænke helt meget. Op fra der, hvor vi sluttede ved pausen. Vi finder en eller anden hat til dig eller et eller andet, ikke? Så du kan medvirke i det sidste her. Måske et lille overskrig. Så hurtigt som muligt. Kom ind. Næste scene igen. Altså bare lige i forhold til det lige. Ja, det må gøre det. Okay. Alle sammen prøv at lige at Frollo han stopper jer. Og så alle sammen næsen. Næsen mod Frollo. Og det er ikke kun næsen, det er hele kroppen. Du siger ikke kun sådan her. Det er hele herfra. Bare energicentret. Og så direkte over mig. Okay? Yes. Og... Okay. Og du giver tegnet.
torvet danse en skikkelse så skøn, at Gud ville have foretrukket hende frem for den hellige jomfru. Jeg måtte altså se dig igen. Phoebus, hvor er du? Okay, stop. Anne, der kigger du jo ned. Phoebus, hvor er du? Du kigger ned. Du kigger op. Og du kigger op der, hvor du bare før. Altså, så du bruger en medspiller her. Ja, kig rundt. Phoebus. Du kan godt sige 2 gange. Phoebus. Phoebus, hvor er du? Altså, så brug det på gange. Gør. Phoebus. Phoebus, hvor er du? Ja. Kom, en gang vil du lære at elske mig, når jeg har reddet dig. Kom, i morgen er det galgen. Hvad er der blevet af min Phoebus? Han er død. Død! Gå, dit uhyre. Morder. Lad mig dø. Tilhører dig. Præst. Aldrig. Okay, og så skal det lige være en tid der. Vi skal lige se dig. Vi skal lige se dig. Og kigge på Anne. Rigtig ondt, ja. Og så vender du dig op. Fuldstændig vender den ryggen til. Det skulle du have sagt der om dagen. Så går du ned nu. Helt. Kigger lige op på hende sidste gang. Og så kigger du ud af, så får du holdt op stå. Og I får stille jer bare op. Og I adlyder bare ham her, den hellige mand her. Så siger du nu. Fortsæt! Ja, det er noget med hest! Ja, så går du ud. Drenge, der står derinde, og drengene står udenom. De råber også selvfølgelig. Er I i tvivl om, hvad I kan råbe her? Jo, morder. Morder, hun har lige slået en kammerat ihjel. Og morder, og hun er skyldig, og hun skal i retten. Altså, alt muligt bare, men husk, I må ikke lade nogle enkelte personer stå for det. Altså, hvis alle hjælper, så er det meget lettere. Vi går lidt i stå. Det stemme der, ikke? Og så gør vi det, at vores kære han kommer herover. Og så råber han, ud! Ikke også? Og så er I alle sammen, I skal ikke slippe det. Altså, nej, I skal bare, I ned med den, ikke? Og så er det, at han rammer igennem her. Og der var den, ja. Du går bare igennem her, og alle sammen, altså, I slipper. Og så vender jeg om og ser ham her, ikke også? Han er virkelig fæl, ikke også? Og så får han jo ligesom, så går han ned her, og så går han herop. Og så vil det være fedt, hvis du kunne tage Anna op på skuldrene, ikke? Og så går han ud med den her vej. Du kan vise her, hvad jeg har tænkt. Så stiller han sig her med Anne. Fuldstændig, ja, forbundet af. Og så når han står der, så er alle sammen i... Nu skal du stå. Så alle sammen løber herned. Nu prøver vi lige at... Prøv lige at se, om der er ude, der skal gøre en løb. Prøv at gå op, og så... Det er meget vigtigt, at du prøver at vise her på dig, når man løber. At du kommer godt ind under, og du kan sige, det her. Du skal faktisk helt hernede. Og så skal du løfte med benene. Det jeg løfter, jeg kan bruge den stik med frem. Så man løfter med benene, ikke? Du gør sådan, at du trækker heroppe, ikke? Så skal du løfte. Ja, det er meget ryggen. Du skal langt ind under. Okay? Kom herned, Anne. Så fald her. Under her. Og så ind over. Yes, man. Det skal, vores mor, han skal være, det skal aldrig blive. Men, okay, det kan jo være, det skal gøre. Så må vi se, om det er stå og rykke af. Hvis I vælger, så rul. Rul for morgen. Ikke på andet, og jeg andre. Jeg vil gerne lige høre den lydkulisse igen. Jeg vil gerne høre fra, at du siger fortsæt, og så vil jeg høre, at der bare er en anden på. Og Anne, du skal bare spille med at kigge ned på, hvor du godt. Ja, men pas på, det ikke bliver for meget, for du kan sagtens styre det selv noget af det der. Altså prøv, det kan være, der er nogen, der prøver at fatte i det. Lagt dem over fingrene, ikke? Og så prøv det, at Quasimodo, at Jonas, at du kommer løbende herind, og så stiller du dig herover og råber ud af det. Ikke? Det kan også være, du
begynder du at råbe. Asyl! Ja. Asyl, og så får vi lagt hende ned sådan her. Du får lagt hende ned her. Asyl, asyl, asyl. Vi begynder at råbe på asyl. Prøv lige, at nu står han her, og jeg som vi står her på scenen her. Okay, så nu løber det igen her, og så løber I dernede nu. 1, 2, 3, nu. Ja, det er fedt, det er skide godt. Og du løber med. Det er rigtigt, ja. Du må ikke stå lige, fordi at når I løber herover, så bliver det her kirken. Det kan være, at vi har et eller andet ovenlys eller noget, der er noget der. Ja, og vi har også masser af noget. Når I kommer her, så begynd her. Altså, giv dem nogle skønnesord. Ja, fang det, tag fat i det. Og så går her. Kigger på dem, ikke? Og så går man frem her. Så går man bare. Asyl! Vi skal i gang i debat der på mandag. Skal jeg lægge oven på vandet? Nej, ikke et vat. Nej, Altså, den er på. Ja. Okay. Prøv lige at tage Anne op. Og så siger du, at du kommer herop. Yes. Så løb med benene der, ja. Okay, og vi begynder med at så kigger. Og så her. Asyl! Notre Dame! Asyl! Ja, det er godt. Og så ned med en. Langsomt. Kan du hjælpe det her? Ja. Der laver vi en blackout så. Nej, jeg kan godt blive sat. Du kan godt. Men Anna, du er heller ikke sådan helt besvimet. Du er bare... Nej, det var det mig. Når du får ned og sidde her, ikke? Så kan du bare sidde her. Her er Anna. Jeg synes, Det er lidt nemmere. hvis jeg lige stiller det hurtigt, kan jeg det godt vende. Ja. Det var fint, og du var rigtig højt nu. Du havde på ryggen også, ikke? Så var det Ja, virkelig. det tror jeg. Og så tror jeg, vi laver nu, at hun sidder der i asyl, ikke? Og vi laver dig, Quasi. Du sidder herude. Ikke også? Og du sidder og overvejer situationen. Hvad skal du gøre? Så har vi plads til, at der går sådan noget her. Ja, det er sådan, når jeg skal råbe asyl på et tidspunkt igen. Når jeg lige har sagt det, så nu må snart, så skal jeg råbe asyl. Ja. Så det vil sige, nu ligger du Anne, og Anne hun bliver siddende der i kirken, og så tager du, så render du herover selv, og sidder ned og kigger ud, og du kan se herovre, men der er sådan en gylden regel, men du kan simpelthen ikke gå herind. Du kan ikke gå ind og hænge. Det er lidt ligesom, at når man leger forfald eller et eller andet, så tager man det der. Det er sådan lidt skidt. Okay. Så kommer den fra kirken, kommer frem her. Det er perfekt. Det er altså tamme, ikke? Det er til Guatemala. Jeg skal ikke kigge tilbage nu. Nej, du sidder og overvejer situationen meget. Den her væk. Den skal bare, altså du hader cigøjner. Det kan du godt huske gøre. Det er langt, det har haft. Så den kommer bare på det hele. Du prøver hele tiden at få folket med dig, ikke? Lige meget hvad, så I kan få den der brand, eller hvad man skulle gøre, ikke? Så kommer de replikker her. Og så kommer Frollo. Og der må du altså være herovre, ikke? Så må du komme ud og
Det kunne bare være rigtig sjovt, hvis du sidder hjemme, når han har sagt det. Og så lige for en sikkerhed, heroppe så meget råber, asyl! Så han lige. Og når han råber det, så har vi, hvad laver du, Fini? Okay, når du godt vækker, der foregår, ikke? Godt. Vi skal have til at tage tæppet her. Du nøgler mig med den her, det tror jeg. Jeg tror, de må have med den her siden. Det er faktisk den næste. Ja. Du tager tæppet. Så du skal være listet over på den side der. Tag på den. Okay, prøv her. Så står du her, og så bliver du faktisk ved med at råbe, asyl! Asyl! Ikke? Og så skal vi se jer, som virkelig bliver vrede her, så bliver tæppet lukket, ikke godt? Man ser bare en masse folk stå her og virkelig rase. Så det vil sige, når tæppet begynder at lukke, så begynder I også at lukke ind her, ikke? Så det bliver virkelig ved, så skal der satan til mig, ikke? Er det? Okay, lad os lige prøve at se, hvad det ser ud. Så du render op, Jonas, og råber på asyl. Og så er vi klar med tæppet deromme. Ja, bare sådan lidt stille, eller hvad? Sådan rimelig. Okay. Asyl! Asyl! Så der! Asyl! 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 Sådan! Okay, lidt langsommere, Daniel. Lidt langsommere. Og alle sammen ret hurtigt begyndt. Vi skal nok få fat på her. Og sådan ting ikke. Og også jer to. 1, 2, 3, nu! Asyl! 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 Okay, er I med på den? Ja. Det ser fint ud. Men sørg for at komme ret hurtigt ind, fordi det er ret hurtigt, at man ikke kan se jer herude. Så sørg for bare at komme ind og stå. Jeg gjorde bare sådan. Så kommer det næste billede, hvor I står heroppe bagved. Alle jer, men hvis I vil, så må I gerne sætte jer ned. Og så tager I noget, så vi skal lave billede 14, så det er 2. Tænke mig. Og nu må jeg lige sige til hernede, alle sammen, hvis I kan se det ordentligt, nu laver vi et forsøg. Vi gør nu det, at når han råber, asyl, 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 ikke? Så sætter du dig hernede. Okay? Hernede på hjørnet. Så når han står og råber det, så prøv bare at sætte ned, når han har fået op. Han har okay? Og så skal du nu, her, nu starter musikken, så koncentrere du skal sikre dig, at det hele er lukket, ikke? Så nu, så vi serverer lige det hele, at du kigger efter det hele.
overskrift, som hedder, hvorfor har din Så når jeg har været herovre, ikke også? Godt, da du holder ned her, så tjekker du lige mod hvad du er god til. Så. Er du den vej af? Ja, det er den rose, jeg skal gå. Yes. Så kommer du med din bukkenhånd, og du standser op. Du har selv, du er ikke sådan helt